Okay, boys, jeg kan sgu godt være ærlig at sige. I ved som godt, I sidder alle sammen og tænker det. Kraus, hvad f i helvede har du lavet? Hvor er videoerne henne? Well, her er de. Jeg er ked af det. Jeg er skuffet jer. Og det vil jeg rette op på i dag. Så vi er tilbage med endnu mere kongerne af Premier League. Hvor vi er i serien nu på den... Vi har den 23. april i serien. Det er den 23. april lige om nogle få dage i virkeligheden også. Så ja, vi er virkelig sådan... Vi var meget langt foran før, at jeg skulle catch up til os igen. Goddammit. Men anyways, det er lang tid siden, så lad mig lige hurtigt tage jer igennem, hvad der egentlig kommer til at ske. Vi kan se her... Vi er på 32 kampe. Vi er lige så langt, som de er i virkeligheden også. Sjovt nok, vi har den samme dato. Okay, det er sjovt. Ja, så er vi videre. Vi skal møde Arsenal den 23. april. Det er også den næste Premier League-kamp, Chelsea har i virkeligheden. Og vi ligger pt. 5 point. Hele 5 point foran Manchester City. De er det eneste hold, som faktisk stadigvæk kan nå os. Alle andre er langt, langt væk. Også Arsenal. Hvor fanden ligger Arsenal? Jesus, de ligger hernede på en 6. plads. Ja, det er jo stadig bedre end Chelsea i virkeligheden, kan man sige. Men ja, vi har som sagt 5 point. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at sige 4 point. Vi har 5 point ned til Manchester City. Men kamp i hånden igen. Så altså, det ligger rigtig, rigtig meget i vores hænder. Men det kræver også, at vi kan slå et hold som Arsenal. Selvom de ikke er på en 6. plads. De kommer stadig til at kunne volde os nogle problemer. Så ja, lad os ikke lige spille for meget tid. Lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og der kan jo umuligt være særlig meget at rafle om her. Holdopstillingen den lyder således med Robert Sanchez på kassen, og så kan vi Gusto på højre bakken her, som I kan se, en del af vores spillere er trætte. Reece James var rigtig, rigtig træt, så han er smidt en tur på bænken. Gusto starter sted for ham, men ellers så har vi nærmest stærkeste holdopstilling med Fofana, Thiago Silva, Chilwell. Vi har på midtbanen Caicedo, Enzo Fernandez, Marcus Llorente og vores front trio, selvfølgelig. God gamle Vinicius Junior, come on now, Nkunku op på top strikerpladsen, og så har vi selvfølgelig Raheem Sterling. På højre kanten. Ingen Cole Palmer her i spillet. Desværre. Det, ja, han er jo den eneste, der kan finde noget af virkeligheden for Chelsea, kan man sige. Heldigvis er det ikke sådan i FIFA. Der kan vi rent faktisk også finde noget at spille noget bold. Vi prøver ultimativ. Det var det, jeg satte den op på i sidste episode. Selvom det efterhånden er været over en måned siden, jeg lavede den episode, så sætter vi på, at det stadig er et niveau, jeg kan være med på. Så ja, lad os bare komme i gang. Så er det Benjamin White. Ligger den meget, meget godt ind til Gabriel Jesus. Ja, okay. Wow. Wow, jeg skal lige vågne op her. De første 20 minutter har været elendige fra min side af. Jeg skal lige steppe op. Og det er godt det her. Ja, det er en god mulighed. Er det for sent, han får den, Sterling? Eller er han onside? Han er onside og brænder alligevel. Oh my god. Oh my god. Det er jo så godt spillet. Det er direkte fra kickoff, bro. Det var direkte kickoff. Nej, der skal bare scores der, Sterling, man. Han kan rette op på det ved at lave et kongeindlæg her. Lægger den ind. Vinicius søger den. Og bliver sådan reddet halv på stregen, faktisk. Okay, Nkunku finder Thiago Silva. Nkunku igen. Lad os bare prøve den udefra. Hvorfor ikke? Ah, dammit. Okay, Vinicius. Faktisk meget godt løb, det der. Enzo Fernandez var egentlig ikke til ham, men okay, vi presser på. Har Jonsberg igen her. Kan vi blive farlige for anden gang i træk? Det kan vi eddermame. Oh my god, okay, vi presser virkelig meget på nu, Ramsdale med en kongeredning. Ui, godt vundet. Kan vi lige få en sidste mulighed? Det er godt nok Alfonso Davies, som han skal ud og lyve med Sterling. Han er lynende ordentlig, men han løber alligevel fra ham. Ind over, hvem har vi der? Vinicius Junior, og den når lige at blive hættet væk. Den skulle bare have været en lille bitte smule højere. Det er så tæt på, og vi spiller, I'm sorry man, men vi spiller vanvittigt godt her. Vi spiller jo så godt. Arsenal har haft én chance, pisseheldig til at score på den. Dårligt af mig i de første 20 minutter, men siden der har vi siddet fuldstændig på dem, og vi skulle også have scoret et mål, men forhåbentlig kommer det i anden halvleg. Ja, der er spillet så 61 minutter nu i anden halvleg, og ja, der har sjovt ikke været noget highlight, der har været værd at vise siden halvlegen, selvom... Det er klart også, der stadigvæk sidder mest på bolden. Det er klart også, der angriber mest. Det er også klart selvfølgelig også, der skal jagte mest. Men stadigvæk, jeg synes sgu, vi fortjener et mål. Jeg synes egentlig, vi spiller rigtig, rigtig godt. Men vi er nødt til at lave nogle ændringer her. Og hvad vi lige gør, det ved jeg sådan set egentlig ikke. Skal vi prøve at få en Jackson ind? Fordi Nkunku, han er sgu egentlig ved at være godt smadret. Så måske en Madueke i stedet for Sterling kunne være. Han kunne et eller andet. Eller i stedet for Llorente måske. Og så bare sats fuld offensivt. Og så lige sørge for at få Llorente i stedet for Caicedo. Vi satser fuldstændig offensivt her. Der er ikke andet for. Det er det, vi gør. Det er en god bold til Martinelli. Fofana bliver sat i første omgang. Godt spillet der også. Zinchenko. Gabriel Jesus er meget tæt på at lukke kampen der. Hold nu kæft, det er vigtigt, at han sparker over. Godt spillet det her. Vinicius Junior.
finder Llorente, tager trækket her, og kan få afslutningen afsted der måske. Det er ikke dumt, men det er stadigvæk bare ikke farligt nok, desværre. Vi er ved at løbe tør for tid her, men vi har en indlægsmulighed med Sterling. Har været farlig på hjørnespark en gang, og den her gang ligger den heller ikke så dumt igen. Maduike til Enzo. Llorente med afslutning der. Oh man, vi bliver ved med at teste Ramsdale, men igen, det er også bare, altså han skal jo selvfølgelig tage den der. Der er ikke så meget, der er ikke så meget der. Ja, det vil være sidste udkald her, og vi satser jo bare hele butikken, og vi får ikke fat på bolden, det er skidt. Ja, og så kan Arsenal så gøre det til 2-0 her, hvis de har lyst til det også. Løber en. Okay, hvad? Okay, det er så meget random ud det der, men ja, det slutter der. Fuck, hvor er det til grin. Vi sidder jo fuldstændig på den der kamp her. Arsenal får et mål efter 20 minutter, og formår derefter ikke at præstere en fløjende fis i hele kampen. Virkelig, virkelig frustrerende det der. Vi sidder fuldstændig på dem. Klart det bedste hold. Klart det bedste hold. Men sådan er det. De får et par chancer i slutningen af anden halvleg, specielt den til sidst. Skal de jo nok score på, hvis vi skal være helt ærlige, med til at satse hele butikken. Pisse frustrerende, vi ikke slår Arsenal her, men sådan er det. Op med hornene, vi skal videre. Og det er desværre ikke den nemmeste modstander, vi står overfor at skulle bounce back imod. Det er Aston Villa på udebane, og vi får den altså lige igen her. Der er 5 kampe tilbage. Det vil sige, ja, City kan maksimalt nå 94 point, hvis de vinder deres resterende 5 kampe. Så det er jo egentlig bare det magiske tal. Vi skal nå 94, nok nærmere 95 skal vi nå. Så ja, det kræver altså lige nogle sejre nu. Den er langt fra hjemme, selvom det ligger stadigvæk rimelig okay i vores hænder. Så Aston Villa, som sagt, næste modstander her, 8. pladsen, det er du og dig nu, så lad os lige tage sammen. Og vi stiller op på følgende måde. Robert Sanchez selvfølgelig på kassen, Reece James er tilbage i startopstillingen, men den her gang er det 2 helt nye ansigter på de 2 centerbacks, fordi både Fofana og Thiago Silva var fuldstændig færdige for energi, så får de så sige, og bare det er shit lov til at starte. Vi har Chilwell selvfølgelig på venstrebacken, og midtbanen er, som den plejer at være, Caicedo, Enzo Fernandes, Marcus Llorente, front 3'en præcis det samme, også Vinicius Jr., Nkunku og Sterling. Så boys, det er nu 3 point, skal på kontoen, let's go. Ja, det er godt lavet, der er Sterling. 1-1 mod keeperen. Og den skal være her den her gang. Sterling, ja tak. Lykkedes ikke mod Arsenal med den kæmpe friløber, han havde, hvor han skulle have scoret. Han får steppet op her, og hvad gik der ikke engang særlig mange minutter, så står Nasse der til os, og det er lige den start, vi havde brug for. Ja, det er godt lavet. Ja tak. Lækker bold, Sterling. Come on, man. Skal det være 2 omgange? Det skal det da. Come on. Halvtime spillet. 2-0 til os. Og det er bare lige præcis den her respons, vi havde brug for os. Aston Villa skaber ikke rigtig så meget. Vi har haft 2 kæmpe muligheder nu. Scoret på dem begge 2. Sådan skal det bare gøres. Ja, det er godt træk, det der. Det er et rigtig godt træk, han tager i Immobile. Kommer ind i feltet. Indlægget ligger helt af helvede til. Hold derop. Med det cash. Holder fat i den endnu, smider den ind over selv, og der kommer han godt ud, Robert Sanchez. Okay, så kan vi køre kontra en lækker, lækker dribling, han laver der Vinicius. Ind igen, ind til højre benet, og Robin Olsen med en klasseredning. Og så bliver det første halvleg her 2-0. Fortjent vi foran. Aston Villa har ikke rigtig krævet noget som helst. Vi har haft nogle gode muligheder også den til sidst med Vinicius. Der Søndvig lige sparker den ind og lukker kampen, men stadigvæk, det ser rimelig fornuftigt ud, det her. Ej, det er godt spillet. Jacob Ramsey ind til Immobile. Kan de komme på tavlen? Det er ikke meget, der mangler der, men en god redning fra Sanchez igen. Det er meget godt, det der Sterling. Så er det en Kunku. Det var et fint træk. Og Enzo Fernandes, han er helt fri. Og så skal der bare lukkes og slukkes. Og det bliver det også. Ja, tak, mine damer og herrer. We are back. Vi troede, vi skulle til at choke den. No chance. Det er ikke sådan, vi gør det her, okay? Kun i virkeligheden er det, der er vi rigtig dårlige. Men her i FIFA, der stiller vi sgu op. Lækkert, lækkert mål, vi laver. Godt vendt af Sterling. I første omgang, Nkunku laver nogle fine driblinger og aflevering. Den er bare ligesom den skal være. Enzo Fernandes afslutning, ja, den er også ligesom den skal være. Top corner, ikke så meget at gøre der. Og så kan vi også samtidig lige få lavet nogle udskiftninger her, fordi som sagt, vi har en masse spillere, der er lidt trætte og sådan lidt af bæret. Så lad os nu få en Maduweke i stedet for Sterling. Vi kan tage en Jackson i stedet for en Kunku. Skal vi egentlig bare bruge alle udskiftninger? Gusto i stedet for James. Gallagher i stedet for Enzo. Og så Lavia i stedet for Caicedo. Lidt irriterende, jeg ikke lige har en Mudrik eller sådan noget på bænken, der også skulle komme ind i stedet for Vinicius. Men sådan er det. Åh, det er lidt heldigt. Den falder til Maduweke, den der. Kan vi prøve indlægget til Conor Gallagher? Det bliver sgu egentlig, det bliver egentlig overraskende godt. Sidste mulighed måske. Nicholas Jackson, why not?
Ja, men han er der igennem mod Robin Olsen. Robin Olsen blev det. Ja tak. Og vi får altså lige sendt et powershot afsted, bare lige for at gøre lidt ekstra lir. Og Jackson, simpelthen med dem at komme på måltavlen her, eller på måltavlen hedder det, med 4-0. Og jeg tror egentlig, at det var så lang tid, inden at dommeren vælger bare at sige yes. Lad os sige, det var det, vi flørter af her. Taremi med bolden, de kan ikke rigtig nå op og lave så meget. Og der bliver der også flørtet af 4-0 bliver det altså her. Magtdemonstration fra start til slut. Aston Villa har meget, meget få muligheder, som de måske kunne have fået noget ud af. Men ultimativt, ja, så er det fuldt fortjent, de vinder her. Og det er den perfekte måde at bounce back efter det nederlag mod Arsenal på os. Og jeg minder igen lige om, hvor ualmindeligt tæt det her det rent faktisk er. Vi står altså igen med 5 point, 4 kampe tilbage. Så igen, City kan nå 94 point, som jeg også var inde på før. Så vi skal stadigvæk lige sørge for, at hver enkelt kamp tæller. Og vi står altså over for West Ham nu, som ligger på en solid 10. plads lige i midten af det hele. Og den her gang, så tænker jeg, at vi går ind og spiller noget højdepunkter. Og der kan sgu ikke være så meget at rafle om. Vi har fået en lille pause, hvilket også betyder, at alle spillere er fuldstændig tilbage til fuld fitness. Så derfor kører vi stærkest opstilling. Det er Robert Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, Thiago Silva og Chilwell nede i forsvaret med Caicedo, Enzo Fernandes, Marcus Llorente på midtbanen. Og selvfølgelig vores front trio, Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. Og som sagt, vi går ind og spiller højdepunkter her. Okay, det er også at starte ud med en kontramulighed. Marcus Llorente ser en Vinicius modsat. Det der, det er bare en klassebold til Vinicius. Come on. 1-1 mod Areola. Og der er den, der sgu. 10 minutter spillet. 1-0 til os. Lækker bold i dybden af Llorente. Og lige så lækkert eksekveret af Vinicius. Kan vi skabe noget her igen? Det kan vi måske. Sterling får bolden. Lever fuldstændig fra Mavropanos. 1-1 mod Areola. Oh my god, hvordan... Hvordan sparker han den over? Okay, op og dupper det igen. Vi har en kæmpe mulighed, lige så stor som den før. Vinicius den her gang. Igen, 1-1 mod Areola. Og den her gang, der skuffer vi altså ikke. Vinicius Junior, mine damer og herrer, gør det som Sterling. Igen ikke kunne, ligesom han ikke kunne mod Arsenal. Det var godt, han stod op mod Villa. Men ja, vi mangler stadig, at han lige sparker de der friløber ind. Men her gør vi det altså med Vinicius i stedet for. Og så står den 2-0. Sådan er ved at løbe fra West Ham her. De har en frisparksmulighed. Der kan tage ud og tage det der, og vi ved, at han kan lægge en rigtig, rigtig god ball. Så lad os se, om vi kan forsvare imod den. Sanchez stille og roligt kommer bare ud og piller den. No problem. Og så bliver det altså sådan, at resultatet bliver 2-0 til os. Og West Ham, lækkert. 2 basser af Vinicius i første halvleg. Spiller rigtig, rigtig fint, og derefter så skulle den simpelthen bare forsvares hjem. Og her tager vi altså endnu et kæmpe stort skridt mod Premier League titlen. Se det her. Det er interessant. Krause, hermed en påmindelse om, at du skal huske at indsende en endelig liste over de spillere, som du vil bruge på Danmarks landshold til, ja, EM, senest 23. maj. Du får gen besked. Okay, flot, godt oversat EA. Der skal nok stå igen. Du får igen besked på dagen, men du bør allerede nu begynde at overveje, hvilke spillere du udtager på dagen. God damn, vi kan få lov til at gøre det, som vi kritiserer julemanden for at gøre hele tiden. I virkeligheden, vi kan legit helt selv vælge, skal vi have O'Reilly med, skal vi have Frandrup med, i stedet for at vi tager Damsinho og alle dem her med. Well, vi får se på det, okay? Det skal nok blive sjovt, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Lad os lige tage et kig på stillingen her. Vi er altså stadigvæk 5 point foran City, igen det eneste hold, der kan nå os endnu. Og ja, det er stadigvæk desværre en lille smule for tæt. Hver en kamp tæller sådan set stadigvæk. Og vores kampprogram, hvordan ser det egentlig ud? Vi har Forest i næste kamp, den burde være relativt overkommelig. City har Fulham, der tager de nok også 3 point, så ja... Vi er nok ude i, at vi skal vinde 2 ud af vores 3 sidste kampe, men må ikke, at vi også kan gøre det. Så ja, det bliver dog først i næste episode, mine damer og herrer. Som I ved, jeg nøjes med kun 3 kampe per episode, og jeg ved godt, det er en lille smule nedere, når der er så langt mellem episoderne, at jeg så ikke kan give jer mere. Satser selvfølgelig på, at vi vender hurtigt tilbage med næste episode allerede, i stedet for at sidde og vente en måned på det. Men ja, mine damer og herrer, for nu er der gerne at sige en kæmpe fornøjelse. Tusind tak, fordi I med alle sammen. Smid selvfølgelig like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I gør det endnu. Og så ses vi i næste video. Peace out.